Hej venner, eller hej YouTube, eller hvem I nu er. Jeg vil gerne vise jer, hvordan man bygger sådan her dejligt hus. Jeg ved ikke lige, hvad jeg vil kalde det, så I må lige selv bestemme, hvad jeg vil kalde sådan et hus for. Men ja, lad os bare begynde fra starten af. Jeg vil vise jer, hvordan man bygger huset, selvfølgelig. Yes. Det er ret simpelt. Det eneste du skal bruge, det er birketræstrappe. Der må du selv bestemme, hvilken slags træk du vil bruge. Du skal bruge sand. Der har jeg brugt sandsten. Sand skal du bruge. Egetræsplanker, birketræsplanker og dør. Det jeg vil starte med, det er at sætte et stykke egetræ. Jeg vil så sætte hver anden her, sådan her, og der skal så være 7 på den her side. Sådan. Vent lige. Sådan. Sådan. Her på den anden side, der vil jeg sætte sådan. Der vil jeg sætte 1, 2, 3, 4, 5, ligesom her. 1, 2, 3, 4, 5, sådan. Og så vil jeg bare bygge resten. Sådan. Så har vi så en masse huller her. Og det kan man nærmest sige sig selv, at det vil jeg fylde op med sand. Sådan. Og så vil jeg bygge det højt. Så den bliver 5 høj i alt. Der vil jeg speede op. Undskyld, fordi jeg ikke lige har været her i et stykke tid. Men jeg håber, I har kunnet følge med. Så ja, det som jeg har nået, det er så at bygge de her ting op på 5 i alt. Og så har jeg så fyldt det ud med birketræsplanker. Og der kan du så selv bestemme, hvad du vil bruge her. Nå ja, og så er jeg selvfølgelig i gang med at bygge taget. Det kan man være at se. Håber jeg i hvert fald. Så yes.
Så er vi næsten færdige. Undskyld på grund af det lille fail, jeg kom til at lave. Men så er vi altså blevet færdige med vores skrov, eller det yderste af vores hus i hvert fald. Og så ja. Så skal vi bare til det indvendige. Der er frit slag. Jeg havde tænkt mig at lave gulvet med jeg tror jeg vil lave det med egetræsplanker, fordi at jeg har lavet det med birketræsplanker herinde. Det ser sådan her ud. Ja, så der må I selv lige finde ud af, hvad I synes, der ser bedst ud. Så jeg vil prøve at lave et egetræsgulv her. Og ja, så er vi næsten færdige med vores gulv, eller faktisk hele huset. Vi er blevet færdige med. Vi mangler bare lige at sætte en dør. Sådan. Sådan her ser det altså ud indvendigt med egetræsgulv. Og hvis I ikke kan huske det, eller hvis I er for doven til at spole tilbage, så det sådan her ud med birketræsgulv. Så ja. Så kan I selv bestemme, hvordan det skal være. Så ja, det var så en lille tutorial her. Med et dejligt lille simpelt hus. Altså, du skal kun bruge en trappe, lige meget hvilket træ, det bestemmer du selv. Sand, egetræ, birketræ, der kan du selv bestemme. Dør. Ja, det var det. Vi ses YouTube.